Warning. Some viewers may find the following footage deeply disturbing. Hej og velkommen til. Tak. Vi i dag mødtes her til lidt højtidlig spisning. Og ja, der er mig selv, Torb, og så er der mine 3 sønner, Mathias, Mikkel og Benjamin. Så, men Skal vi komme til, bon appetit. skal vi komme til delikatessen? Ja. Ej, er det slemt? Okay. Tag dig sammen. Tag dig sammen. Lad være med det der. Altså vandet er varmt. Vandet er varmt. Er det varmt? Ja, det er varmt. Ja. Det er en gas, mand. No Det er ikke reaction. så slemt igen, faktisk. Nej. Det siger du ikke. Er det varmt? Er der nogen, der kan skaffe en yes? Ej, er det slemt? Okay. Tag dig sammen. Tag dig sammen. Lad være med det der. Altså vandet er varmt. Er det varmt? Ja, det er varmt. Det stinker. Hold kæft, hvor I sarte, mand. Så slemt. Det er nok værre, når vi tager det i munden. Fy for helvede. Jamen, så er der fisk. For satan. Så kan du lige vise dig for din gode. Hvordan det? Du tager lige et mindre stykke. Jeg tager bare en bid i den fætter her. lugter svinger. For satan. Prøv at tæt på. Tag en stor snipper. Det er lige set. Der er ikke nogen, der fucking gør noget. Og de er der Smækker jer alle sammen. De er der trods alt rense. Du slår på hovedet, mand. Det ville være synd. Høj. Det krasser i øjnene, den der. Hvad gør? Det er da faktisk stærkt nu. Det er fandme ulækkert. Det er nødt til at sige på det. Det er helt perfekt. Øj, du er tæt på at knække mig i hvert fald. Kan du ikke lige komme med noget kødmål? Det der lige når den kommer op i næsen, ikke også? Fuck, det er klart. Sidder du bare og brækker dig selv i munden og sluger det igen, eller hvad? Ja. Det var stærkt her. Fy for helvede. Smage det der. Ej. Tyk i Den den. vej, gamle. Tyk i den. Ja, tyk i den. Jeg tror, hvor hurtigt du spytter din ud. Jeg er tykket godt og grundigt. Ja. 2 gange. Kom nu, vi har ikke 20 minutters video jo. Tyk. Det er først, den bliver klar. Okay, en delikatesse. Det er nastigt. Vi skal have det samtidig, vi ser, at jeg har en dåse til. Ej, jeg gør det ikke. Kom nu, ned med den.
Hej, Mathias. Høj på det. Jeg skal ikke... Søn. Ej, det er klart. Ej, jeg bliver rundt i min mave. Ej. Jeg skal ikke have mere i hvert fald. Den stinker nu. Sluk den. Sluk den.